Så for at svare på spørgsmål A, hvor vi skal finde ud af, hvor denne her følge er mindst mulig, så synes jeg egentlig, det er naturligt at starte med sådan et sileben, hvor man siger, her har vi N, og så her har vi AN, og så kigger vi lige på nogle små værdier af N, for at få en idé om, hvordan denne her AN-følge opfører sig. Så hvis vi nu kigger på 1, 2, 3, 4, og lad os sige, vi fortsætter op til 5, så skal vi jo så sætte ind, og første gang, så skal vi skal tage gennemsnittet mellem n og 8 divideret med n, så første gang, så tager vi gennemsnittet mellem 1 og 8, det giver 4,5, og så næste gang, så skal vi tage gennemsnittet mellem 2 og 4, det giver 3, og så næste gang, så skal vi tage gennemsnittet mellem 3 og 8, tredje dele, så det er 17/16 dele, og det er cirka 2,8. Og så med 4, så skal vi tage gennemsnittet mellem 4 og 2, det har vi allerede gjort, det er stadig 3. Og så skal vi tage gennemsnittet mellem n og 8 femte dele, og det bliver 3,3. Så det ser lidt ud som om, at vi starter med nogle store værdier, så går det nedad, og så begynder det at gå opad igen. Og det vi jo kan se, det er, at an er defineret som f af n for en pæn funktion, ikke sådan en, vi har ret godt styr på, defineret som x plus 8 over x. Og hvis man ligesom plotter grafen for det, så ser den ud til at bevæge sig sådan her. Så der er sådan en vis idé om, at f vil starte med at aftage, og så vil den vokse. Og det kan vi jo hurtigt få styr på ved at lave sådan en klassisk funktionsundersøgelse. Så vi skal simpelthen differentiere sæt lige med 0, som man plejer. Ikke, når jeg differentierer her, så får jeg selvfølgelig, ja, så skal jeg differentiere ledet halvdelen af x, så det er bare en halv. Og så skal jeg differentiere ledet 8 divideret med x, så det er altså 4 gange x i minus første. Så når jeg differentierer det, så får jeg minus 4 gange x i minus anden, så er altså en halv minus 4 divideret med x i anden. Og så må jeg jo så sætte det lige med 0, så f mærker x er lige med 0. Det er så det samme som, at en halv er det så er 4 divideret med x i anden, så det er det samme som, så gang over med x i anden, at x i anden er lige med 8, det vil sige x kvadratroden af 8, som er 2 gange kvadratroden af 2, og så cirka 2,8. Så det vi simpelthen kan se ved at lave en funktionsundersøgelse, det er, at den bagvedliggende kontinuerlige funktion, den der hedder f, og det som er defineret på hele den reelle akse, dens afledet, den er negativ til venstre for kvadratet 8, den er positiv til højre for kvadratet 8, og derfor vil den først aftage og så vokse. Så nu skal man jo holde tungen lige i munden, fordi vi er ved at undersøge, hvordan følgen opfører sig. Så det vil sige, vi kigger jo i virkeligheden ikke på den her bagvedliggende f, undtagen i nogle konkrete punkter her. Så vi kan jo ikke sådan umiddelbart sige, at man kan differentiere følgen og sætte lige med 0. Vi har brugt for at have den kontinuert definerede funktion f, hvor vi så laver funktionsundersøgelse på den. Ikke? Men det fortæller os jo i hvert fald, det vi har vist, det er, at følgen an, den er voksende for en større end eller lige med 3. Ikke? Fordi hvis n er større end lige med 3, så vil den afledet være positiv, og så er det en voksende følge. Hele f vokser, og specielt vil f's værdier i hele tallene vokse. Så det er det, der viser, at følgen er voksende. Så det vi kan se, det er altså, at når vi er kommet de her par trin ud i følgen, og kigger på ledene her og her og her, så er de nødt til at vokse. Og så kan man så sige, hvis vi skal finde ud af, hvor vores følge er mindst, ja, så må vi så lige tage med håndkraft de elementer, der er tilbage. Så vi skal jo simpelthen bare kigge på de tre elementer, som har mulighed for at være mindst, og det er så nummer 3. Ikke, så det er ligesom det, man er nødt til at sige, men man kan jo ikke, man skal jo ligesom arbejde med, at funktionen er mindst mulig
i et sted, som ikke er et helt tal. Men man kan også bare sige, at det er nødt til at være et af nabopunkterne til det. Det vil også virke. Nå, så det viser, at funktionen er mindst mulig der. Så i næste spørgsmål, så bliver vi bedt om at finde en konvergent delfølge af den følge, man får ved at tage an minus an rundet ned fra n i n. Så det, der er altså ideen, det er, at vi kigger på det, man kunne kalde decimaldelen af an, ikke, fordi vi tager an, det er så et eller andet tal, og så trækker vi det, vi får ved at runde det tal ned. Ikke? Så hvis tallet er 3,141 et eller andet, så trækker vi 3 fra, og så har vi altså 0,141 et eller andet. Ikke? Så ideen er, at vi ligesom har den del af, værdierne, som er tilbage. Og der kan man så se, at det her, det er jo nødt til at være en begrænset følge, fordi det er værdier, som ligger mellem 0 og 1. Så derfor så har vi faktisk vist, at sådan en er nødt til at have en konvergent delfølge. Men nu bliver vi bedt om at finde et konkret eksempel. Og det er måske lidt svært, hvis man ikke sådan kan se, hvad der foregår. Så det, jeg altid vil gøre i sådan en situation, det er ligesom at gå i gang med et eller andet program. Nu foretrækker jeg Mabel. Og så udregne, hvordan funktionsværdierne ser ud. Og det ser sådan her ud. Så det er sådan en lille smule kompliceret, men det er noget af den her stil. Så det, man kan se, der er, lige noget støj i starten, men så vil de her elementer, de vil sådan komme parvis på sådan noget, der ligner nogle hyperbelgrene. Så når man ligesom har stirret på det her et stykke tid, så ser det ud som om, at hvis man har de ulige led, og man har de lige led, så vil man få en lidt forskellig opførsel. Så til gengæld så ser det ud som om, at hvis man holder sig til de ulige led og de lige led, så er der faktisk en eller anden form for konvergens, fordi når man har tegnet det her et stykke tid, så ser det ligesom ud som om, at de her sådan bliver flade, og vi lander et eller andet sted af. Så det er jo sådan set bare, altså det er jo en figur, man kan lave for at ligesom få en idé om, hvad der foregår, men det er svært at argumentere ud fra det, så det må vi ligesom gøre separat. Men det, der ligesom er det, der hjælper ved at lave sådan en konkret figur, det er, så får vi en eller anden form for hint om, hvor vi skal kigge. Ikke? Og det hint, jeg får væk af det, jeg får med af at tage den her figur, det er, at vi skal behandle de lige og de ulige led hver for sig, som vi jo ofte i øvrigt har gjort. Så jeg prøver at kigge på delfølgen med de lige led og ser, hvad der sker. Så der har jeg altså ANK minus ANK rundet ned. Så hvis vi sætter ind, hvad det er, så er det jo så gennemsnittet af 2K plus 8 divideret med 2K minus det, jeg får af at runde det ned. Så 2K plus, undskyld, skulle det være 8 over 2K, og så det rundet ned. Så det kan jeg jo sige sådan en lille smule pænere, så det er altså K, og så har jeg 8 for oven, og så dividerer jeg det med 2 totaller, så det vil sige, det giver mig altså 2 divideret med K, og så den samme historie rundet ned. Så det vi så kan se nu, det er jo, at 2 over k er jo typisk et lille tal. Ikke? Så det vil sige, hvis k, ja okay, nu er vi måske lige nødt til at tage nogle små k'er til at begynde med, så hvis nu k er 1, så står der altså 1 plus 2 minus 1 plus 2 rundet ned, så det giver 0. Så hvis k er 2, så står der 2 plus 1 minus 2 plus 1 rundet ned, så det giver 0. Men for k lige med 3, så får vi 3 plus 2 tredjedel minus 3 plus 2 tredjedel. Og så får vi jo bare 2 tredjedel. Fordi det, der sker, ikke, det er, at 2 tredjedel, det her det led, vi lægger til, det der står her, det er noget, der ligger mellem 0 og 1. Så det, der så sker, ikke, det er, at når vi tager det her tal, der ligger mellem 0 og 1, hvorfor ligger det mellem 0 og 1? Det er jo, fordi det er 2 divideret med k, og k er nu større end 1.
2. Så det, der sker, når vi runder ned, det er lige præcis det led, der overlever. Så for generelt K, altså det skal så være K, som er større end 3, så får vi, at K plus 2 divideret med K minus 2 plus 2 divideret med K, det bare giver 2 divideret med K. Og det er jo en konvergent delfølge, fordi det går mod 0. Så jeg var lidt heldig med mit valg af følge, men fordi jeg valgte de lige led, og den konvergerer pænt mod 0. Så nu har jeg altså svaret på spørgsmål nummer B, men jeg har også næsten svaret på spørgsmål nummer C, fordi vi bliver spurgt om, bliver bedt om at afgøre, om det er en konvergent følge. Og det, der ligesom kan se på den figur, jeg har lavet på min computer, det er, at ja, de der led, jeg har tegnet, som svarer til lige indekser, de går mod 0, men dem, der er tilbage, dem, der svarer til ulige indekser, de går ikke mod 0. Det ser faktisk ud, som om det går mod en halv. Så det, vi skal gøre, det er, at vi skal prøve at se, om vi kan komme igennem det, som svaret på C'eren. Vi skal prøve at se, om vi kan komme igennem, hvad der sker, hvis vi tager den anden og naturlige delfølge, altså den, hvor nk er lige med 2k minus e. Det svarer altså til at gennemløbe de ulige led. Og så skal jeg lave et regnestykke ligesom før, og den her gang så forventer jeg at få en anden grænseværdi, nemlig en halv. Så hvad kommer der til at ske? Ja, så skal jeg så kigge på ank minus ank rundet ned. Så sætter jeg bare ind, det er altså halvdelen af det her 2k minus 1 plus 8 divideret med 2k minus 1. Og så trækker jeg så heltalsdelen af det fra. Så 1 plus 8 over 2k minus 1 rullet ned. Så må jeg jo se, om jeg kan rydde lidt op i det, så jeg får halvdelen af 2k, det er bare k. Og så har jeg så minus en halv. Og så har jeg så 4 delt med 2k minus 1, og så det samme rundet ned. Og nu bliver det jo lidt interessant, fordi nu skal vi prøve at se, hvad der sker, når vi laver denne her form for grænseovergang. Og der har jeg lidt et problem med den der minus en halve. Den generer mig en lille smule, så lad mig lige skrive det anderledes som k minus 1 plus en halv, og så plus 4 delt med 2k minus 1, og så det samme rundet ned og trukket fra. 4 over 2k minus 1. Så min påstand er, at det er ret nemt at regne på, hvis vi lige sørger for, at k er passende stort. Og det, jeg har brug for, det er, at det skal være så stort, at det, der står her i denne her, det jeg sætter rød ring om nu, jeg har brug for, at det er mindre end 1. Det skal være et tal, der ligger skarpt mellem 0 og 1. Ikke? Og der har jeg jo allerede brugt en halv, så det vil sige, at det, jeg har tilbage, det skal være så stort, så det, der er tilbage, er højst en halv. Så det vil sige, at hvis der står 4 i tælleren, så skal jeg bruge noget, der er mindst 8 i nævneren, så der skal jeg op på k, som er mindst 5. Så lad mig sige, at k er mindst 5. Men hvis k er mindst 5, og det er jo det eneste, der er relevant, fordi jeg skal undersøge noget med grænseovergang her, så hvis k er mindst 5, så kan jeg se, at det, der står i den røde ring, det er noget, som er et tal, der ligger skarpt mellem 0 og 1. Så det, der så sker, ikke, det er, fordi k minus 1 er et helt tal, så er det k minus 1, jeg trækker fra, når jeg har rundet ned. Så det vil sige, at det giver mig simpelthen bare en halv plus 4 over 2k minus 1. Og det ved vi, hvor konvergerer hen. Det konvergerer mod en halv, når k går mod uendelig. Så det vi altså kan se, det er, at det, jeg havde på min figur herover, det er rent faktisk et sandfærdigt billede. Der sker altså det, at vi har en følge, som har to naturlige delfølger. Den med de lige led, den konvergerer mod 0. Og den med de ulige led, den konvergerer mod en halv.
jamen så kan det ikke være en konvergent følge, fordi den kan kun have et fortætningspunkt. Ikke? Så man er nødt til at sige noget i stil med, at da A i 2N, A i 2K går mod 0, og A i 2K minus 1 går mod 1, så har A N for eksempel mindst to fortætningspunkter. Opgaven her.